Hej kære venner, velkommen til en galakse langt, langt væk og glædelig 21. december. Nu er vi i the home stretch. Det er jo faktisk jul lige om lidt. Nå, vi er også tilbage med en ny og frisk droid, der kan tilslutte sig ensemblet i Babu Fricks værksted. Og det her, det er en klassiker. Det er en Imperial Probe Droid. Og den her model af Probe Droid, som der findes mange forskellige modeller af, hedder en Viper på Probe Droid. Og her skal vi så til den film, som af mange anses som at være den bedste af alle Star Wars-filmene. Episode 5, The Empire Strikes Back. Og den film, den åbner nemlig med, at Imperiet er på jagt efter rebellernes skjulte base, og de lancerer det, som der sidenhen er blevet kendt som Project Swarm, hvor de udsender 100.000 af de her probe droids ud i galaksen i små hyperdrive pods, som så skal forsøge at finde basen. Sådan en rigtig brute force. Vi leder bare på alle planeterne på en gang, så skal vi nok finde den. En af de her droids lander så på den snedækkede planet Hoth, og det er der, hvor rebellerne faktisk har basen. Og rebellerne sporer så den her robot på radaren, og Han Solo og Chewie drager ud for at undersøge, hvad det er, og den går så til angreb, og Han skyder på den, og den selvdestruerer så for at forhindre, at den data, der er i den, falder i deres hænder, og så er det så klart for rebellerne, at Imperiet har fundet dem, og de starter deres evakuering. Og det er så det, der leder ind i afslutningen på filmens første akt, med Imperiets invasion af Hoth, mens rebellerne forsøger at flygte. Det er helt fantastisk. Forrygende film. Når Probe Droiden, det er jo sådan et ikonisk stykke imperial teknologi. Den er udstyret med sensorer og kameraer og kraftige scannere, som sender data direkte tilbage til Imperiet via sådan noget langtrækkende kommunikationssystemer. Og den kan så svæve sådan lydløst hen over terrænet, og så har den så flere arme, der kan sådan røre ved at samle op og analysere ting. Og sådan, i praksis så er det sådan en flyvende efterretningsbase. Og det kan man tydeligt se i Lego-modellen med dens spidse ben og arme og antenner og så videre. Nå, I får lige også et fun fact her. Fordi Probe Droiden, for at få den til at se mere uhyggelig og alien ud, så er designet med, at den sådan næsten kommer til at ligne sådan en insekt. Og i filmen så bliver den der svævende bevægelse faktisk optaget med praktiske modeller, altså de rigtige modeller, som så fløj på skinner hen, og så bliver det redigeret ud, så det lignede, at de sådan svævede hen over det. Og så har den der meget dybe, sådan elektroniske stemme. Og de der klik og bip, som man hører i Empire, det bliver skabt ved at manipulere lyden af en baby, der pluder. Nå, nu vi snakker om bedste Star Wars-film. Så anerkender jeg, at jeg synes nok også, at The Empire Strikes Back, det er den bedste Star Wars-film. Men sagen er, at jeg kan stadig bedre lide Return of the Jedi, og det er mest på grund af de mange lykkelige minder, jeg har om den film, da jeg var lille. Og Star Wars, det bare var det fedeste i hele verden. Og jeg elsker den måde, den måde, den sådan binder sløjfe på hele historien. Det synes jeg er fantastisk. Det synes jeg stadigvæk den dag i dag. Jeg nyder den stadigvæk utrolig meget. Men jeg må også sige, at der er meget, som der også er min nostalgi, der gør, at jeg måske tilgiver lidt meget for den film. Og selvom jeg så også anerkender, at Empire nok er den bedste film, så er realiteten jo det fantastiske faktum, at vi har begge film, og kan nyde dem begge to. Og de kan begge to bringe glæde. Det synes jeg er super. Vi har jo så også 7 andre film og 2 spin-off-film, samt et utal af tv-serier, både live action og det animerede. Så der er masser at tage fat på. Og hvis du ikke rigtig ved, hvad du kunne tænke dig at se, ud over filmene, så har jeg en klar anbefaling. Og det er nok ikke den største overraskelse, men det er The Clone Wars. Det er uden sammenligning det vigtigste Star Wars, der er blevet lavet ud over filmene. Det er ikke alle afsnittene af Clone Wars, der er lige nødvendige. Det er jeg nødt til at sige. Der er rigtig meget af dem, som bare er fyld. Men det ændrer ikke på, at når man er sad tilbage efter at have set det sidste afsnit af Clone Wars, så var jeg fuldstændig blæst bagover af ren glæde. Der er så meget rigtig, rigtig, rigtig godt. Clone Wars gør filmene bedre, simpelthen. Det er nok den bedste måde, den bedste hyldest, jeg kan give til dem, det er, at jeg var en lille smule skeptisk med prequel-trilogien. Da jeg så The Clone Wars, der synes jeg faktisk, at den er med til at helstøbe hele narrativet omkring det. Det synes jeg er en stor cadeau at give til det, og meget, meget, meget anbefalelsesværdigt. Nå, men lad mig høre i kommentarsporet, hvilken Star Wars-film er din favorit? Og når du alligevel er dernede, så håber jeg også, at du vil give videoen her et like, og vil abonnere på kanalen, hvis du ikke allerede gør det. Og så håber jeg, at du vil se med i morgen, hvor det er tid til endnu en love. Og så er det snart jul. Det er fantastisk. Ses i morgen. Hej!